i... Hvad rank er jeg i? Hej, og velkommen til den her video. Jeg spiller Fortnite. Er der streg over mikrofonen? Nej. Godt. Det var fordi vi havde en test før, hvor vi så har glemt at putte streg, hvor der var så en streg over telefonen, så det kom. Så I ikke har kunne høre os, så. I dag prøver vi at få mig i Diamond. Jeg er plads 3. Ja, men jeg husker. Det skal vi gøre. Og vi spiller bare indtil jeg kommer i Diamond. Så den her video kan den vare 10 minutter. Eller den kan vare 7 dage. Ja, du kan også lave flere. Det er rigtigt. Ja, og måske kan man godt høre mig. Ja, det håber vi i hvert fald. Ja, det gør vi. Fordi jeg er rigtig dejlig at høre. Nå ja, jeg hopper. Så bliver den her. Vi prøver at se om vi kan vinde. Tror jeg. Ja. Og så prøver at få mig i Diamond. Jeg prøver for mig i Diamond 2, ikke også? Jo. Og vi prøver begge to at komme i Elite i den her sæson. Gør vi det? Nej, sig nu. Ellers har jeg jo ikke sagt det. Så stopper vi bare. Nå, skal vi så lade os med? Ja. Ej, jeg skal nok få den her video. Ja. Bare vent og se, om vi pludselig race den bare. Ja. Lige om lidt, der kommer der ikke en video op. Måske ser jeg den her video. Men de kan jo ikke høre mig sige det, hvis de aldrig nogensinde ser video. Ja, prøv at høre her. Så ved jeg da heller ikke. Jeg har lige åbnet den. Jeg er lige blevet kastet 2 kilde. Så gider jeg faktisk ikke bruge mere hende på dig. Du spiller. Nå, sig nu. Ja. Jeg har en tradition. Med det? Jeg vil gerne kommentar. Ja, jeg vil gerne have det. Jeg vil gerne sige det. Er det dejligt at kunne høre? Der behøver jeg ikke at sige det for dig. Jeg kan bare sige det. Ja. Er det ikke dejligt at kunne høre mig? Nej, jeg tror, de var meget glade for ikke at høre dig. Okay, jeg har måske et, der giver mening, okay? Okay, lad mig høre. Og hvad er jeres livret? Faktisk godt. Hvad er din, Tino? Det er mange forskellige. Der lander en herovre, som der nok ikke har noget våben. Hvad er din? Jeg nakker det lige. Jeg nakker. Ja, altså, jeg har noget forskelligt. Der er endnu, jeg lige gjorde det der. Jeg flækkede det, så det er lige. Nakker Magnus. Der står en klungo på den anden side. Han er ikke nok. 31. Good. Nå, men sig nu, hvad var din livret? Nå, det ved jeg faktisk ikke helt. Altså sushi, lasagne. Min er sushi. Min er også lasagne. 31 hvid i luften. Hvad er så det værste mad i lægen? Altså, hvad kan I bare ikke? Det er makrel eller sådan noget. Ja, for mig er det makrel eller sådan noget. Makrel eller sådan noget. Hvad er din? Er det også makrel eller sådan noget? Ja, det tror jeg. Jeg har aldrig smagt det vel, men det lugter virkelig dårligt. Hvad er jeres livret, og hvad er det, I hader allermest? Så jeg er ikke uendelig skud, mand. Du må gerne lige skrive i kommentaren. Når jeg gerne vil skrive i kommentaren, ikke? Så kan I lige prøve. Det tager kun 2 sekunder, hvis I er rigtig hurtige. Så tager det 2 sekunder like. Ja, men hvem er hurtig? Jeg tror bare, jeg dør nu. Det bliver spændende. Vi 2 siger af. Headshot snipet. Bam! Yeah! Har du snipet? Nej, jeg har ikke snipet. Unfair. Nej, det er sådan, det er fair, men jeg ser bare unfair. Kom, nej! Men det var det ikke helt hit, det der. Du har det på videoklip. Nej, jeg tror bare, vi står for i dag. Det var det. En lille spammer, godt, okay. Det gider jeg ikke mere, det der. Nu er jeg hjemme. Okay, ja, det er godt det der. Flygt fra mig. Det er godt, de er bange for mig. Oh shit, der er nogen i mit hus. Det værste var... Hvad? Right? Nej, lad os sige det på den måde. Alle vil gerne. Ja, det er nok bedst for jer selv, ikke?
Ja, ja. Hvad er det, du siger? Ja, så var en af vores venner siden. Oh. Jo, nu ved de det. Nu ved de, hvad de kan glæde sig til. Ja. Jeg tror, jeg går ind på alle mine accounter. Du kan ikke bare dø nu. Jeg kan ikke bare stå derinde og campe. Præcis. Tror jeg op eller røre noget, hvis jeg rører ned? Ej, det kan jeg faktisk ikke lige magte. Nej, det magter jeg ikke, det der. Jeg skal vente. Jeg går ud og en. Går lige ud og en. Ja. Nå, så venter vi jo her. Nej, men jeg er nødt til at vente på et eller andet. Nå, 13% op. Jeg er nødt til at lige. Jeg var 13% op, så tager vi et game mere i hvert fald. Hvor lang tid er der tilbage så? Hvor meget er den? Mangler du så? 6 minutter har vi optaget. Nå, det er rigtig meget, hva'? OMG, jeg røg kun 3% op. OMG, jeg røg 13. Kan I godt lide min skinputter? Gutter og gutinder, kan I lige til nu skin? 1-10. Kæft, for stiller vi mange spørgsmål alligevel. Er du enig? Og det andet, vi lige skal sige. Så husk os op til 50, så går vi live, og så... Ja, så Ja, I ved godt, hvad der sker. Så kan I spole tilbage og høre, hvad du siger. Ej, vi siger bare, så er der en af vores venner, der hopper i søen. Og vi siger, se med hertil, så skriv pølsemad. Hvad siger du? Hvis I har set med her, så skal I skrive pølsemad. Ja. Altså, hvad er det for en, jeg spiller Fortnite med? Altså, hvad er det, jeg laver? Danmarks bedste person ever lavet. Tro på det. Jeg er jo lavet. Tro på det. Hæ? Tro på det. Og hvad hedder det? Den viser lige med jorden. Det er lidt irriterende. Vi skal også passe på, at vi ikke ser for grimme ting. Scrape, fordi det monetize selv. Håber jeg. Jeg ved det ikke. Så skriver jeg, så klager jeg. Kan du huske, at kan du huske, at vi kukkede her? Ja. Jeg ved ikke, om det var med mig. Jeg ved ikke, om det var med dig, hvor det var, du crackede alle, så nakkede jeg dem. Hvis I ikke har set den, så gå ind og se den Fortnite-video. Det er en Fortnite-video, vi har lavet. Ja, mig og Magnus er de bedste ever til det her. Er vi enige? Shit. Der spawner stikker det ind på mit hoved lige om lidt. Hallo? Det må man virkelig ikke se. Prøv at se, hvad for et sted jeg sidder. Jamen, det går ikke så godt. Nej, er mit skin ikke bare fedt til altså gun? Er det ikke bare nogle fede farver? Nej. Hey! Når det er nede, subscribe, skal jeg huske at like. Jeg sagde mig også mange ting, men nu så vi kan huske på det hele. Ja, hvis I ikke gør, så er det ikke huske. Nå, der er 30. Død! Skib på. Nå, ups. Ja, det er bare stop, så bliver vi meget glade. Vi bliver ikke meget glade. Vi bliver mere end bare glade. Nej, fortsat. Oh my god, dræber du min Magnus? Oh shit, der står en anden bavian derovre. Ingen af jer hørte, hvad jeg sagde. Altså, bavian. Hvad laver han? Ah! Der er ikke nogen, der rammer. Hvis I nåede så langt her video, så husk at følge med. Ingen kan ramme mig. Jeg er udødelig. Wayne, kan du ikke lige komme og hjælpe mig? Jeg er rimelig død. Der ligger der er to mennesker på mig. Eller, det er der faktisk ikke, vel? Jo, det er der faktisk.
Easy kill. Eller gratis kill, det være. Tak for Madsen. Madsen. Ja, jeg skal bare lade det reload Ja, med AR. vi kunne også få andre med på kanalen. På nogle af vores venner. Ja, noget tidspunkt. Ja. Hvis I har lyst til at at se en video med mig, Tino og nogle af mig og Tinos venner, så skriver jeg der bare i kommentaren. Må I det gerne. 1, 2, 10 minutter. Videoen, hvis de tager Hasse med, så bliver videoen nok det monetize, vil jeg så. Nej. Hvis de tager ham med, så er det for godt content. Ups, altså er det dumt, jeg fighter ude i zonen, så når jeg ikke har noget healing? Nej. Nej vel? Jo. Hvad er der? Jeg er mod en skraldperson. Altså alle de ordentligt dårlige. Ja, og når jeg mener alle, det er ikke mig. En du. Heller Okay. ikke mig. Nej, du er da ikke god. Du er god. Hey! Det er legendary air, nice. Hvad, altså, har noget jeg kunne klippe af? Tino har dræbt Mobbold højre, hvis jeg kommer op og kommer. Går jeg bare. Du går bare la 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 la. Jeg er verdens hurtigste til at købe for vending machines. Okay, jeg er ikke lige så hurtig som Hasse. Har du set ham? Han. Au. Der er en anden æbleskud. Men han har ikke noget våben. Så. Ej, jeg dør stadigvæk til ham. Ad, hvor er det ulækker. Ad, den sprayer mig. Okay, han havde et våben. Never mind. Han meget stor zone. Og det er også. Hvad sagde du? Jeg var mere ude i zonen, du var. Løs. Hey, der er nogen herude. 43. Helvede. Jeg kan ikke ramme noget. Der er to på mig, Eller der er decideret 3. En, der skader mig, en eller anden, der bare står. Der er noget. Nu tager mig ham der. Jeg er dum. Jeg skal lige kunne ikke fra et andet hold. Okay. Og lad mig reboot. Ikke dø. Ikke. Bag dig tror jeg også, der kommer nogen. Det er det, jeg sagde til dig. Fedt. Nå. Skal vi tage et sidste game? Ja, hvor meget rører du op, tror du? 2 stykker. Ej, jeg kan ikke magte det der igen. Nej, det kan jeg heller ikke. Sker det også for dig? Nogle gange. Ej, det sker virkelig for meget for mig lige nu. For helvede. It take longer than you... Ja, det ved vi jo godt. Det har du gjort alle 3 games, vi har spillet, ikke også? Tager vi bare sidste game, eller hvad? OMG NDD. Hvad? Tager vi bare sidste game? Ja, det må man. Okay. Tino er varm på en What? Hvad? Sæt mig Tino er varm på en til. Ja. Okay, hvad skal jeg ellers? Og husk nu, at det er meget mere content for os. Ja, nu bliver der lagt lidt mere ud. Bare en lille smule. Ja. Hvis I tænker, hvorfor går det så lang tid imellem jeres videoer? Det er fordi, at vi kan kun lave video hver anden uge. Mountain Bandit. Jeg kan ikke være i nogle af weekenderne. Men snart, der skal jeg faktisk se meget content, fordi så i 2 weekender i træk, der skal jeg herover til min far. Skal du? Ja, lige om Nice. lidt, så kan jeg se meget content, så kommer Hvorfor? der mange videoer. Nå, fordi det? min far ikke kan en af weekenderne, så. Nå, Vi så er det- sidder bare og snakker sådan en helt normal samtale, når vi har glemt, at vi optager en YouTube-video. Bare YouTube, ikke? Som man siger. Yeah. Jeg skal lave den. Oh my god, jeg skal snart i seng. Ej, det er en joke. Og klokken er faktisk 2 om natten, så godnat. Klokken, den er halv 9. og jeg er pissestræt. Hvad? Jeg er røvtræt. Det er vi andre ikke nogen. Shit, jeg har glemt at trykke risk. Det kan jeg da godt til at se. Og jeg troede lige, han skulle tage one pump.
Men hvis det tager lidt lang tid sådan noget her, så er det fordi vi ikke bare lige kan stoppe videoen og så starte den igen og sådan noget. Det tager lidt tid. Det kan du godt, men altså... Ja, vi gider ikke. Der var lidt lang tid, så du skal prøve at klippe det sammen. Ja. Hvorfor har jeg egentlig ikke min nye skin på? Altså, det ikke en kvikkes derom. Hå? Nu? Jeg er helt væk. Ja. Nu er jeg kinda sur. Nej, ikke nu. Og næste video, det bliver faktisk en Bed Wars video. Gør det det? Nej. Wow, du har ikke engang sagt det til mig. Men okay, fair. Det er jeg klar på. Jeg tænker nok. Altså, man behøver ikke engang spørge, om jeg gider. Bare... Nej, jeg kan bare gøre det. Hallo, pst, Magnus. Ja. Er det i dag, vi kommer til at spille det alligevel? Hvornår? Ja, bagefter den her. Ja. OMG in the chat. Nej, ikke noget. Skriv OMG, hvis I ser den til slut, den her video. Skriv OMG. Det er OMG. Oh my god. I må også godt skrive oh my god, altså det hele, men altså... I må også skrive Tino og Mærke. Det er bam. Nå, jeg vil sige det, så det er det sidste det skulle. Det er Peter Griffin. Ja, så vil jeg faktisk gerne lige vide, hvornår startede I Fortnite? Hvornår var jeg første sæson? Men det var 0,0 til 0. Min, det var nok chapter 2, chapter 3. Slutningen chapter 2 eller starten af chapter 3. Ja, se. Hvornår er jeg? Er I helt OG? Eller er I nybegyndere? Eller fra de nyere tider? Nej, nybegynder. Her er nybegynder. Lander du der? Nej, jeg lander ikke. Noob, jeg lander herover. Okay, noob. Nu siger jeg noob, og så dør jeg sikkert bare sådan. Ups, ikke noob. Jeg kan i hvert fald lave ligesom rundt bare flække alle. Sniper. Nej, Magnus. Hvad? Jeg ved godt, hvad du gerne vil spørge om. Hvad vil jeg spørge om? Om du kommer i foden. Kæft, ham Tino, han kender mig fandme. Hvor vi gik i skole sammen. Det, altså det der det spørgsmål gider jeg ikke engang svare dig på. Nå. Sig nu. Jo, blevet en normal kiste. Nå, nice. Nå, så skal vi se meget content. Hvis vi ikke vinder nu, eller bare kommer på den. Jeg vil ved med, jeg dør lige. Det kunne godt være. Jeg vil ved med, så møder jeg en eller anden med en grå AR. Ja, så dør man. Ja, det er så, altså det er typisk. Jeg er snart level, jeg er level 273. Woohoo. Jeg spiller ikke særlig meget. Du spiller meget, så det er også rigtig nok. Hvis I synes det, så kommer jeg hjem til jer. Jeg ved godt, hvor I bor. Vi bor også hvem deres oldefar er, hva'? Altså. Ja, det er Bente Ole derovre fra. Ja, fejl. Ja, det er så. Send 100 kroner for hjem for sådan en Tino kom på børn, ja. Hvad var? Skal jeg ikke sige noget for short til mig, ja? Du skal blive jagt. Prøv at se, hvad jeg har fundet, det er meget bedre end din. Nej. Jo. Ja, jeg vil gerne have en sniper. Ja. Det får du godt nok ikke. Yes, sir. Hvor er du henne? Er du løbet til det lange bortstand, eller hvad? Altså, hvad laver du helt derhen? Ja, hvad laver du der? Du var der lige før. Ja, men videoen er faktisk snart slut. Ja, hvis du ikke dør. Eller hvis du dør. Jeg har den her, så det må du gerne lige lave. Ej, hvis du ikke dræber mig, så er det æderrømmet pinligt, fordi den gun du har. Så er den, der løber hen til dig og tager lidt lue. Hvad? Ja, du må godt få min sniper.
Vil du gerne have den? Nej. Vil du ikke? Nå, ja. En der ikke kommer. Ja. Au, der bang! En død. Hjælp mig. En på bakken. Og mig, der resetter det. Reboot. Ej, hvis de win. De gør det. Kom hurtigt. Hurtigt. De reviver. OMG, MD. Kom on. De er lige der. Jeg skal have min gamle loot. De er lige der. Ja, jeg skal have min gamle loot. Jeg lader den på, om jeg er lige glad. Fuck, du skal. Giv mig min loot. Må jeg godt få... Fuck, hvor er de godt loot. Må jeg godt få... Må jeg... Hvad var det? Hallo, må jeg godt få nogle shotgun-skud? Forsøg. Ja. Nå. Hvis I synes, jeg har godt nu, så... Det skriv ikke i kommentaren. Ja, så lad være med at skrive i kommentaren. Nej, du skriver i kommentaren. Fuck. De var til at tyde til fortal. Men jeg hedder jo Tina Genial. Det er derfor, jeg ikke gør det. Prøv at se. Jeg er god. Kan du ikke lige lade være til nu egentlig? Jeg har fandt en legendary. Hvad hedder den? En handcorn. En hand? En handmiau. What the... Hvorfor føler jeg low-key godt, der kunne være godt loot i den her? Den er bare helt ensom. Hvorfor føler jeg, at Tino han så fejl? Vil du se, hvor der er en chest? Fordi jeg gætter bare nu. Hvad med mig? Nej. Du kan ikke lide mig mere. Oh my food her. Skal jeg have hammer? Puh, jeg skal have hammer. Der er 20 tilbage. Nice! Så vi har allerede vundet, tror jeg. Ja. Det er i hvert fald godt loot. Jeg holder... shield. Der er ikke der lander. Vi skal lige fullboxer. Lige hernede, lad mig lige få noget. Lad mig lige få et kill. Nå, du nakker med at redde. What? Du er... Au! Ja. Flot skud. Shit, jeg bliver skudt af en anden. Ja! Selvfølgelig er jeg ikke med det. Okay, der er to. Hvad hvis jeg sætter 3 på en ud? Det er 2 spammer til livet, seriøst. Det er 2 spammer til spammer med bror. Hvad for noget? Det kan være de morsatte her. Jeg havde ikke flere materialer, så jeg blev godt. Det var også meningen. Hvor ham der irriterende? Get out! Skal du bare blive der? Jeg reviver indtil jeg dræber dem. Nej. Jeg har ramt ham. Jeg har det lukket til hvor der kom. Ja, jeg sagde det. Skal jeg flyve væk, eller? Ja. Det var da godt nok noget af det dummeste spørgsmål, jeg nogensinde har hørt. Jeg går ud, da jeg bruger den sidste grab-skud for at komme væk. Ikke kig på mit liv. Shit, der er flere her, end der var lige før. Au! Ikke spray, I ulækre. Ej! Nej, og de sprayer. Jeg står bare med mine ærer. Au! Nu er jeg lige sammen 3, vil bare stå med mine ærer. Det er det? Ja, jeg har bare lige ramt. Må godt få noget lyd, må godt få noget. Ja, jeg stod. Alright. Jeg lander lige lidt væk. Jeg lander her. Singledish. Jeg skulle lige så sige, hvorfor føler jeg godt, at det var godt lyd i den her, guys. Men nu hvad der var? En grøn pistol.
Vi taler ikke om det. Altså, jeg føler, de får ret godt loose, dem vi spiller mod. De har Ja, og det er bare, også bare os, der ikke... jeg tror ikke, spillet kan lide os. Stadig 25 minutter. Jeg håber, det bliver en god video. Jeg håber på det med, tror jeg, det er til. Jeg håber bare på, at den kommer ud, og man kan høre til. Jeg er enig. Andet håber jeg ikke rigtig. Det er det bedste hørelse, man nogensinde kan høre. Godt. Det der er en intet problem. Måske et lille problem. Måske et lille problem. Oh shit, de kommer. Hit that follow button! Kommer. Bam! Oh shit. Spammer kill. Bam! Han er ikke dårlig. Shit! Hello. Hit that follow button. Hit that follow button. Vi skal bare dræbe, så skal vi være enige alle sammen i chat. Men hvad? Vi skal have dræbt. Det er hold. Nej, det behøver vi ikke. En dum! Jeg var slet ikke til på at dø. De var noget healing. Nice. Jeg drak slet ikke en sodavand. Jeg one-pumpede ham slet ikke i kælder. Du er i fight. Nå, jeg er i fight. Fordi jeg håber på, at du dør. Hit that follow button. Har du aldrig set ham? Han er rigtig sej. Jeg står bag ved en eller anden. Au. Okay, jeg står ikke bag ved folk. Lad mig weep. Ja, jeg når lige at weep. Ja. Dang it. Nå. Tak fordi I så med. Nej, jeg kender det godt, og jeg vil gerne prøve det, og jeg vil gerne vide det, og jeg vil gerne det. Okay, hvad kommer jeg? Nej, jeg kommer ikke op. Nå. Tak fordi I så med i den her video. Bye.